er begyndt. Og det spil. Og det er godt taget af Nicolas. Og pas på med de grove taklinger, jeg vil ikke se dem. Den går op og rører. Og bare videre spil, kom nu. I skal vide, der er glat, drenge. Der bliver spillet godt til Kasper, og Kasper laver lige en sidevinder. Og det står 1-0 til Kaspers hold. Jo, den gjorde. Og det var Kasper. Ja, jeg holder øje. Bare rolig. Jeg er en profdommer jo. Og den bliver lækker. Så det er der var tæt på selvmord, men Lukas er heldigvis derinde. Nico og Kasper og Tjengen er ved. Kasper han er i fritmål, og Kasper er over mål, og det er så vildt. Vi spiller 2 gange 2 minutter, der er gået 1 minut og 44. Jeg fløjter lige meget, der er tæt på et angreb. I skal vide, der er 5 sekunder tilbage nu. Kom så. 3, 2, 1. Stop, kan jeg sige. Og så er anden halvleg går i gang. Det er 2 gange 2 minutter. Og vi har Lukas. Har valgt Søren. Laver lige en aflevering til Lukas, men Nicolas får den. Kasper for hånden. Og han spiller videre. Han dribler over. Han spiller en god aflevering fremover til stikning, men Nicolas er for langsomt. Glider på isen. Jonas får den. Nicolas han derude til indkast. Nej, det hedder... Ja, indspark, det var det, jeg mente. Og den er hurtigt. Du bare skyd der. Værsgo, der går i gang. Har bolden, men han mister den på den glatte is. Og Lukas han trækker bagud. Det er virkelig vildt det her. Spiller til Jonas. Og Jonas han hugger til en hårbold. Den har jo ligget udenfor i faktisk et år cirka nu. Og den er pissehård nu, fordi det er Kasper får den. Og I kan spørge med den der takling. Kasper får den og trækker. Og Jonas får den. Det er vildt det der. Han kan skyde, men han vælger ikke at skyde. Han vælger faktisk at spille den til Lukas og spille samarbejde i stedet for. Det er godt, det der. Der er indspark til Lukas' hold. Skyd nu bare. Han har nu kæft. De er godt. Hurtigt, tag den. Vi har 20 sekunder tilbage af anden halvleg. Jamen, han er jo Jo, men det er bare lige det, hvor den... Jo, det er bare fordi den bare lige bliver optaget. Og kampen, der er 10 sekunder tilbage, og det blev 2-1. Eller 2-0 hedder det. Men mindre kan de nå, der er 5 sekunder tilbage. Og det bliver så, men 2-1.